Brad Pitt kan være på vej mod pension, synes det. I hvert fald udtaler den 45-årige skuespiller og sexsymbol i et interview for nylig, at han føler, at Hollywood nu om dagen er et yngre mands felt, og at der ikke er lige så mange vigtige og interessante roller til folk på hans egen alder. Han siger derimod også, at hans egen storhedstid faktisk er forbi allerede, og at det faktisk har vist sig at være meget mere beroligende for ham selv. Om alt det har noget at gøre med hans evigt voksende børnehave, han har med fruen Angelina Jolie, skal jeg ikke kunne lade sige. Men hvis det er det, det kommer an på, så skal der ikke lyde nogen form for misundelse fra os herinde. Overhovedet ikke. News. Så man har fået kæmpe succes med dokumentarerne Fahrenheit 9/11 og Bowling for Columbine, lader det til, at dokumentaristen Michael Moore har tænkt sig at skifte genre for en stund. I hvert fald udtaler Michael Moore, at han på det seneste arbejder på to manuskripter, som er henholdsvis en komedie og en mysteriefilm. Om der er noget politisk hen over dem, skal jeg ikke kunne sige. For dem af jer, som tror, at Michael Moore er fuldstændig uerfaren med fiktive film, så lad det være sagt, at han prøvede i 1995 med komedien Canadian Bacon, som havde John Candy i hovedrollen. Det var dog ikke verdens største succes. Michael Moore er dog ikke helt færdig med dokumentarerne, da hans seneste dokumentar, Capitalism A Love Story, udkommer den 2. oktober i USA senere i år. Efter sin tilbagevendelse til instruktørstolen med sin seneste film Indiana Jones 4, har Steven Spielberg åbenbart fundet sin seneste instruktørjob, som er en ny filmatisering af 1950-klassikeren Harvey med legendariske James Stewart i hovedrollen som en mand, der får en 2 meter høj imaginær kanin som ven. Indspillingen skulle gerne starte en gang i begyndelsen af næste år, men ikke før at Spielberg har kontaktet de helt store drenge i Hollywood, såsom Tom Hanks og Will Smith, for at finde sin hovedrolleindhaver til sit næste projekt. For dem af jer, som ikke skulle vide det, så kan Hugh Jackman godt lide at synge og danse, som han viste til det seneste Oscarshow. Nu skal han så lave sin første musical, som hedder The Greatest Show on Earth, og handler om den farverige impresario P.T. Barnum. Jackmans kvindelige modpart bliver højst sandsynligt Anne Hathaway, og manuskriptet til filmen er skrevet af Jenny Biggs, som var kvinden, som skrev manuskriptet til den første Sex and the City-film. Den voksne australske stjerne Sam Worthington har lige snuppet en rolle, som længe har været reserveret til megastjernen Tom Cruise. Det er da bare endnu et tegn på skuespillerens evigt voksende aktiekurs i Hollywood, som altså nu skal spille over for mega smukke Charlize Theron i The Tourist. Filmen er en genindspilning af den franske 2005-film Anthony Zimmer, som er skrevet og instrueret af Jerome Salé.